Velkommen til søndagens sportsaften her fra kunstgræs på Amager. B1908's divisionsreserver møder Rønne FB i en kamp, hvor Rønne med en sejr har sikret sig en ny sæson i Københavnsserien og dermed også lokalopgørende mod NB Bornholm. Så altså en sejr i dag mod B1908 på kunstgræs, så er den hjemme en ny sæson i Københavnsserien. Velkommen til søndagens sportsaften. Assistenttræner Tommy Knudsen med til at få spillerne mentalt helt klar her i sekunderne inden kampstart, og Hampus Andreasen anfører tier. Mathias, en kamp her, hvor I med en sejr, så er I sikre på en ny sæson. Får I også den, tror du? Altså, ud fra tabellen, så er det et meget bedre B1908-hold, vi skal møde. Det er et godt hold. Det er et lige så godt hold som dem, der ligger 4 og 5. De har bare haft et rigtig dårligt efterår. De har haft godt forår, så det bliver en rigtig svær kamp, men vi tror på de 3 point. Men de har valgt at spille kampen på kunstgræs, selvom de her i Sundby Idrætspark har et halvt snes græsbaner. Jamen altså, næsten hver gang vi er i København, så skal vi spille på kunst, og vi er rigtig trætte af det. Vi synes, at fodbold skal spilles på græs, og det er også der, vi gerne vil helst vil være. Du har Thomas Hellstrøm på mål i dag. Hvorfor? Ja, John Skov, han har haft noget med sin lyske, og han spillede i lørdags, hvor han ikke burde spille, fordi Thomas kun lige var kommet tilbage, og Max han var i Østrig. Og i dag der har jeg skulle vælge mellem Max og Thomas. 2 rigtig gode målmænd, og jeg har valgt Thomas ud fra torsdagstræning, hvor Thomas var rigtig god, så derfor står han. 6 minutter ind i kampen. Indkast til B1908 på kunstgræsbanen. Glas op af Frem Amagers klubhus i Sundby Idrætspark. En ny og rigtig dejlig kunstgræsbane, men det er altså alligevel ærgerligt, at man vælger at bruge den i stedet for de ganske udmærkede ægte græsbaner, der er i Sundby Idrætspark. Godt rate her fra B1908. Udmærket forsøg derinde fra Shimalado. Lardo en lille hurtig angriber 7'eren derinde, men Thomas Hellstrøm på plads. 6 minutter senere, nærkamp her med Kian Funk, undskylder venstrebakken. Mathias Dam tager sig af indkastet. Så en tackling der, en hård tackling for Kian Funk på Chris Storm, 5'eren midtbanespilleren. Det går ondt det der ned på anklen. Og ja, den er rigtig slem, den der. Det viser sig også, at Chris Storm ikke kan fortsætte, må lade sig udskifte for B1908. B1908, som sætter 10'eren Mathias Sonne på banen i stedet. Jonas Rasmussen til Jannik Olsen. Ikke over på venstrefløjen, så Kian Funk over på højrefløjen, som han forsøger at finde der, men indkast til Bornholmerne i blæseværet på Amager. Og Svend Iversen tilkæmper så et hjørnespark, som Hampus Andreasen sparker alt for lavt der. Skal bruge medvinden. Gode skruede spark. Ja, der ligger den rigtig godt, og Jannik Olsen springer frem imod. Bolden forsøger at få et godt hovedstød der, som ikke lykkes. Helt tydeligt den klare medvind, den vind, som de har i ryggen, Bornholmerne her i første halvleg. Jonas Rasmussen, en lidt løs bold, som Jannik Olsen jagter og lader gå over baglinjen til hjørnespark, som han tager kort til Hampus Andreasen. Niklas Poulmann ligger den ind i feltet, men Jonas Rasmussen får ikke kastet sig frem og hætte der. Ligger lidt for tæt på keeperen. B1908 har haft bolden mest, men Bornholmerne ligger
defensivt. Altså, de har forsvaret trukket langt tilbage og sat sig virkelig på at forsvare sig her, hvor Kian Funk jagter endnu et forsøg på kick and rush fra Rønnes forsvar. Og gode kombinationer der, bliver kantet der helt klart. Frispark får frataget muligheden for at få et meget, meget, meget farligt frispark på kanten af buen der. Men det går direkte ind i siden på Chris Jacobsen, men her er et frispark, som Idoni Semini tager. Flats. Hammers Andreasen går tilløb og langskud fra næsten 30 meter i medvind her midtvejs i første halvleg. B8 åbner godt her. Og flat ind til første stolpe, og netop indskiftet Mathias Sonne, rutineret midtbanespiller, der løber frem til første stolpe der. Farligt. B8. God. Voldt frem, som de går mod baglinjen på og ind i feltet, men Thomas Hellstrøm griber godt ind. Halv time ind i kampen. Kian Funk. Godt Rønnespil her. Gode kombinationer. Hammers Andreasen finder Jannik Olsen. Meget, meget tvivlsomt offside-kendelse fra dommeren der. I stedet er der god åbning af B908. Kommer ned i tommerummet, ned bag forsvaret der, men Jonas Rasmussen rydder godt op. Efter en halv times spil. Chris Jacobsen inviterer til bandespil med Svend Iversen, men bliver bremset. Obstruction derinde. Får ikke frisparket. I stedet B908 kontra, som Mathias Dam får bremset. Hellstrøm kan starte nyt angreb. Kaster ud til venstrebakken. Niklas Bohlmann. Jonas Rasmussen i midterforsvaret med Mads Håkansson, men de har den spillende assistenttræner Kasper Simonsen på bænken. Han er ved at være klar igen. Tidligere OB-talent her. Fantastisk smidighed her. Jannik Olsen der. Lægger den ind i feltet. Idoni Semini til Chris Jacobsen. Dribler på tværs af feltet. Forsøger at få afsluttet. Den skal vi lige have igen i slow motion. Jannik Olsens utrolige smidighed her. B8 støder den op i modvinden. Baglinjen flat ind i feltet. Men lige lovlig spidsvinkel, ikke noget problem for Thomas Hellstrøm i Rønnemålet. Hjørnespark til B908 her kort før pausen. Hellstrøm prøver at nå den. Frustreret over, at han ikke får fat i den. Miki Nielsen, den tidligere Herfølge, sender forward i første division. Bornholmer kan følge kampen fra lægterne. Og nyt hjørnespark. Høj bold ind i feltet. Tæt på farlig hovedstødschance. Svend Iversen i kontra. Får ikke frisparket. Klart frispark i den situation. Bremser kontraangrebet. Igen Hellstrøm vågen derinde. Holder godt på bolden her, men har virkelig ikke fået noget ud af de to lynhurtige fløjspillere, Jannik Olsen og Kian Funk. De stikninger i dybden ud til fløjene har det ikke været, og Simon Alardo der er lynhurtig forward. En godt forsvarsspil af Mads Håkansson. Her
i dommerens tillægstid. 1 minut inde i dommerens tillægstid her. Sidst i første halvleg. Og 0-0 efter de første 45 minutter på Amager. Miki, tidligere divisionsspiller og Bornholmer, du har stået og fulgt første halvleg. Hvad skal de gøre bedre, Rønne? Ja, men man kan sige udefra, det er altid nemt at være klog, men der er der ingen tvivl om, at de måske skal være lidt bedre i forhold til de offensive omstillingsspil. Det er klart, man kan sige, at de står langt tilbage på banen, og de lader B108 komme lidt frem på banen, og det har de så ikke været så gode til at straffe her i første halvleg i forhold til, at deres sidste tredjedel af banen har de ikke været farlige. Så det må man sige, det tænker jeg i hvert fald ud fra, at det er noget, de skal være bedre til her i anden halvleg. Og en meget hurtig Jannik Olsen på fløjen, ham bør de vel også kunne bruge bedre? Det tænker jeg helt sikkert, fordi man kan sige, at der er ingen tvivl om, at de lægger vægt på, så man kan se udefra i hvert fald, at de vil være rigtig skarpe i forhold til de omstillingsspil, og så er det jo, at man skal have en Jannik i spil og en Chris i spil. Så det er der ingen tvivl om, at det tænker jeg udefra set, at det må være noget, de skal have fokus på her i anden halvleg. Ja, Rønne skal ture spille mere offensivt her i de sidste 45 minutter. 1 minut inde i anden halvleg. Frispark til B108. Og på stolpen der, og Thomas Hellstrøm kæmper for at få fat i bolden, må give hjørnespark her i slow motion. Venstrebenet skruet ind i feltet. Og der firen får lige vridsparket til læderkuglen der, og Hellstrøm er derude. 5 minutter senere. 1908 fortsat spil dominerende. Ardo er der farlig tværbold ind i feltet. Kæmpe chance til B108 derinde, men Hellstrøm også godt ude af sit mål. Ardo kigger op, lægger den perfekt på tværs. Her skal der bare scores derinde. Chris Jacobsen dribler, søger at spille på tværs, men ingen med fremme. Og B108, målmanden, kan starte et nyt angreb ved at overlade bolden til en af midterforsvarerne, der ligger den frem i banen. Ardo med hurtige driblinger, men Jonas Rasmussen tilbage til Hellstrøm, men lidt upræcist, og Hellstrøm må give indkast til amerikanerne. Er der B108. Body check der fra Niklas Poulmann siger, at det er skulderskub, men dommeren vurderer det til gul kort og frispark. 17 meter ind, cirka lige en meter uden for straffesparksfeltet. Så kommer Kasper Simonsen på banen i stedet for Kieran Fung. Nu skal der forstærkning af defensiven. Comeback til Simonsen og frispark på stolpen der. Men også offside. Ene foran på riposten. Fejlaflevering. Jannik Olsen lynhurtigt der. Undertalssituationen, men alligevel gode driblinger af Svend Iversen. Åbner til Mathias Dam. Misforståelse mellem ham og Chris Jacobsen. Og en befriende bold frem. Ardo alene lægger den i netmaskerne. 1-0 her, 12 minutter inde i anden halvleg i overtalssituationen. Udnytter det på et kontraangreb. B108 foran 1-0. Ardo er en lynhurtig målsøgende sender forward og bringer amerikanerne på 1-0. Tommy Knudsen, Mark Håkansson og Mathias Jensen frustreret må de se til fra sidelinjen, men Idoni Semini kæmper kampen igennem godt inde midt på banen, åbner til Svend Iversen og med ydersiden for afsluttet. B108 stadig men i overtal her 8 minutter. Ind i overtalsspillet der udmærket dykkende langskud. Så er Bornholmerne fuldtallige. Åbning til Doni Semini. På tværs til Chris Jacobsen. Flad bold, men lige midt i målet på keeperen. Midtvejs i anden halvleg.
Mathias Dam. Doni Semeni. Svend Iversen. Snævre driblinger. De tør ikke takle ham ind i feltet der, så er der strafspark. Mister balancen, men får ikke frispark. I stedet kontra. Han nødbremse fra Jonas Rasmussen. Og korrekt advarsel. Gul kort, 10 minutters udvisning til Jonas Rasmussen. Og det kan vi se her i slow motion. Hvorfor? Han er ikke sidste mand. Mads Håkansson er klar til at tage over der, så den er helt korrekt. Gul kort. Men noget kun lige i 1,5 minutter være fuldtallige, så nu er de der. 10 mod 11, så det er sådan 20 minutters periode her i anden halvleg, hvor de er i undertal, men Jannik Olsen er ligeglad. Han går den direkte vej der, og albu ind i siden på Jannik Olsen, og gul kort til amerikanerne. Det er 1908's nummer 3, Daniel Larsen, der får de 10 minutters udvisning, og så kommer Niklas Poulmann er der på banen, og Malte Rasmussen afløser netop Jannik Olsen på fløjen. Poulmann tilbage i rollen som venstre bak. Mads Håkansson med lang bold op til Doni Semeni. Dommeren mener, han skubber ham i ryggen der. Tvivlsom kendelse. Scorer i Doni Semeni, men altså frispark for inden. Så hjørnespark til B108 op i modvinden der, og Malte Rasmussen kan starte et kontraangreb i Doni Semeni. Malte til Chris Jacobsen, men bliver lige taklet, før han når frem til bolden. Poulmann. Tvær bold til Håkansson. Kasper Simonsen, venstre poten. Åbner til Svend Iversen, papegøjen. Doni Semeni. Gode driblinger, Mathias Dam på tværs. Hampus! Nej! Hampus fuldstændig blank derinde. 5 minutter før tid. Her skal han bare score. Udlignet til 1-1 og få et vigtigt point med hjem til Klippeøen. Dejlig dribling der fra Mathias Dam, og så er målmanden faktisk væk. Ej, han skal bare lægge den flats ind. Der er jo endnu ikke et forsøg, der er gået under målet i fodbold, men den kan snilt komme over målet, hvis man ikke får overkroppen ind over bolden i skudøjeblikket. Voldsom tackling fra Mathias Sonne, og den er bagfra. Det takserer de jo konsekvent dommerne til gul kort. 10 minutters udvisning. Skal de kunne bruge den her til sidst? Bornholmerne Hampus frispark ind i feltet, men får sparket væk. Og så har de travlt Rønne her 1 minut før tid. Der er lagt 3 minutter til, hører vi, så 4 minutter tilbage. Men fokuseret på at få udlignet, og så er der masser af plads til Benjamin Fej her. Vi er taklet af Asbjørn Andersen, men kæmper energisk, bevarer bolden, ligger den skråt tilbage til Niklas Arendal, og 2-0 lukker kampen her 1 minut før tid. B108, der jo ligger lige over de direkte nedrykkere i alvorlige fare for at rykke ned på en af de ekstra nedrykkere, som jo nok kommer, fordi der er ekstra mange, der skal rykke ud af Danmarksserien, så de må håbe på miraklet. Her vinder de i hvert fald 2-0 over de sorte helte fra Rønne FB på kunstgræsbanen i Sundby Idrætspark. Mathias, et nederlag her, hvor I har en kæmpe chance for at udligne. Hvad siger du til den situation? Ja, jeg forstår ikke, hvordan den ikke kan gå ind. Man gør det selvfølgelig ikke med vilje, men udefra set, så altså, det sker 1 ud af 100 gange, at den ikke går ind. Desværre.
Men det virker også som om, at det først er i den sidste halvdel af anden halvleg, at I spiller det offensive spil, I måske godt kunne have gjort tidligere. Så vi skal jo spille bolden langs jorden, og vi får ikke sat et angreb sammen, som er okay. Og så er B8 bare bedre på dagen. Hvad så nu? Kan I sikre den nye sæson om en uge? Ja, vi skal nok redde os. Vi har i den grad noget at revancere på lørdag, når vi møder KB på udebanen, fordi alle 14 mand skal se sig selv i øjnene, så det er jo ikke godt nok, det her vi leverer i dag.